Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi noget mere Monster Legends. Jeg havde sådan ting på, om I gerne vil se mere af det her. Det har jeg så hørt. Nej, jeg har faktisk ikke hørt. Der er faktisk ikke sket noget. Jeg tænkte sådan lidt, jeg tror faktisk, der er nogen, der savner mig for det. Så hvorfor skal jeg ikke spille det? Og så vil jeg bare gerne spille det. Så er man ud med noget food derinde, fordi jeg gerne vil have noget food. Så, hold da. He is dead. Look at this. Der er jo måtte chok. No! You stupid bitch. Get off the way, bitch. Så, fedt. Jeg sidder udenfor. Nå, på et tidspunkt ikke. Så var det, jeg havde lige optaget en video. Yes. Jeg havde lige optaget en video, hvor jeg også var i gym i Pokémon Go. Så slettede den optagelsen. Den var fucked, optagelsen. Lige pludselig, så gik den bare ud af kameraet. Bum. Jeg havde lige brugt al min tid på et fucking gym battle. Og så giver mig det ikke engang optagelsen. Dumme kamera, mand. Dumme internet, faktisk. Ja, Victory! Undskyld. Klattes. Divin aggression. Det sker noget mere. GG ra. Ra. GG ra. Så ja, det bliver meget mere fedt, når jeg faktisk sådan kommer til at lave rigtig mange Pokémon Go-optagelser. Fordi jeg havde lige overtaget et fucking gym. Og så sletter den optagelsen. Fuck sker der for det, kamera? Fuck sker der for det? Og jeg skal nok, jeg kommer til, fordi senere her på den her dag, der vil jeg gå ned til et andet gym, der er meget tæt på mig. Og så vil jeg så flække det. Så, ja. Ja, det skal I nok få at se. Det kommer til at blive fedt. Ja. Undskyld. Der er jo the chokker. Fuck det, goodness. Det gør det faktisk ikke. Så ja. Og de her Monster Legends videoer, de kommer ikke til at tage så lang tid igen. Fordi at jeg skal jo også lave noget andet, og om noget tid... det er en halv time. Jeg skal så smutte. Så kan det være, I heldige, så snart den der Pokémon Go video, der den kommer ud. Så kan det godt være... målet er lige der, og 3 dage tilbage stadigvæk. Godt nå det, hvis jeg spiller alle de der steder der, hvor der er mest coins der, så kan jeg godt nå det. Og jeg har lige fået den her nye ø. Jeg skal fortælle, hvor meget den kostede. Den kostede 50 millioner. Augrimær. Nej, en level 18! Nej! Jeg fik Captain Legends. 75.000 food. Fedt. Og det er herinde. Wow. Ja, så. Så skal jeg skal. Au. Så. Sådan. Og den her ikke, der kommer ikke til at lave sådan noget. Sådan det filmer som en kartoffel. Og den her, den kan jeg jo fjerne. Så jeg lige sætte den her. Oh, fuck.
Nej. Sætter den herop. Så forstyrrer den ikke så meget. Jeg kan ikke godt se, hvor mange legendary habitater jeg har her. Til fordi det giver 2,5 millioner XP, og det kostede de også. Hvorfor ikke? XP værd. Oh my god! Okay, det skal ikke forstyrre mig. Jeg kan godt se næste level, ikke? Kan jeg opgradere det her? Upgrade. 10 millioner. Oh my god! Altså sådan lidt. Så ja. Det kommer jo til at være lidt flere videoer, hvor jeg sådan for eksempel får et eller andet specielt æg eller sådan noget. Og så jeg laver sådan en video med, hvor jeg har pisse meget med, og jeg bare feeder den. Det kommer an på, hvilket element den er. Den eneste, jeg faktisk bare gerne vil have, ikke? Det er... Jeg kan ikke huske, hvad min det er. Det er Metalhead. Den er så fucking god. Det er en af dem, jeg gerne vil have. Men prøv at se. Oh my god. Okay, nu sætter jeg noget i siden der, så. Bum. Men altså, hvis jeg går ind her, Team Shop, så kan I se her. Der er nogen her, jeg også lige kan købe, så jeg tror faktisk, jeg køber General Autumn. Og så får den til æg. Og så når det klikker, så skal jeg nok lave en video med, hvor jeg feeder den. Så ja, det kommer til at ske, og jeg tror faktisk allerede, at jeg snart skal komme til at sige farvel. Jeg ved godt, der ikke er gået så lang tid. Nej, vi starter lige en war. Jeg kommer også til at lave sådan en her. Lave sådan her video med, hvor jeg laver sådan en war. Sådan, Darkness Against Darkness Awakes. Sådan. Og det er lige, jeg er co-leder. Jeg joined bare en eller anden klan, og så lige pludselig. Fucking check, man! Oh! Yes! Så prøv at se. Charisma. What? Nej, vi går. Altså, hvis jeg klikker Change Monsters. Det er ikke så god, vel? Jeg får mulighed for at bruge min nye Somdalf. Og så er der også her, så for at bruge dem. Og så her kan jeg også bruge dem, ikke? Så. Ja. Okay, lad os se det. Jeg vidste, det var 100. Jeg vidste, det var fucking 100, mand. Hvorfor vidste jeg ikke det? Men Voltrack, mand. Fucking shit. Okay, vi tager nummer 4. Oh shit, mommy, mand. Det er nærmest ingen, der har. Men altså, jeg siger farvel. Inden jeg lige går, så vil jeg sige, at please like og subscribe. Og tak fordi I så med. Jeg håber, at I nåede videoen. Jeg håber, at I smed et like. Det kommer til at blive så fedt, når vi når 10 subscribers og 20 og sådan noget, og så opad, ikke? Og jeg har vist facecam på nogle af mine videoer, ikke? Så ja, det kommer til at blive meget fedt. Så ja. Mange af de videoer, vi allerede har lavet, det vi startede med at lave, ikke? Det var nogle, der blev lavet på den samme dag, og det er fordi, der havde vi tid, og der gad vi. Så ja, vi ses. Farvel.